Og så gik jeg så på badeværelset, og så kiggede jeg i skufferne. Så tog jeg dem vi havde. Satte jeg mig op på mit værelse, og så tog jeg dem. Altså, alle sammen. Jeg har ikke overhovedet på noget tidspunkt tænkt, at det var, at vi var ude i noget af det her. Overhovedet ikke. Slet ikke. Jeg skrev en besked til min daværende kæreste om, at jeg elskede ham, og tak for den tid, vi har haft sammen. Og nu gider jeg ikke det her mere. Så i starten var det sådan enkeltvis, og til sidst så blev det bare en håndfuld. Jeg tænkte sådan lidt på, at jeg måske kom væk herfra. At alle problemerne løste sig og sådan noget. Men det gjorde de så ikke. Tidligere, der var vi simpelthen rystet hver gang, der kom en pige, der havde taget for mange Panodil. Nu ser vi dem simpelthen jævnligt, og vi kalder dem simpelthen bare Panodil-piger. En ung pige er på vej til sygehuset efter at have slugt 40 smertestillende piller. Den unge pige bliver indlagt på børneafdelingen. Nu skal personalet arbejde hurtigt, ellers kan pigen dø. Pillerne skal hurtigst muligt ud af kroppen, og behandling med medicin skal sættes i gang. Den 14-årige Christina Bossen fra Tønder er for få timer siden blevet indlagt på børneafdelingen på Sønderborg sygehus. Hun har først slugt 20 piller og efter 5 timer 20 mere. Det er så stor en mængde, at det kan være livstruende. Man kan tydeligt se på hendes blodprøve, at hendes lever den er påvirket. Hun er påvirket af 2, 7 og 10 faktor, 0,42. Leveren fungerer simpelthen ikke optimalt, og i sidste instans kan man altså risikere, at man skal have en ny lever. Hun skal tage blodprøve igen kl. 16. Ja. Hvad skal de tage stilling til, hun skal fortsætte med det? Det er 65 ml i 10. Ja, det tror jeg, hun skal. Selvmordsforsøget blev opdaget af Christinas mor. Og så viser hun jo så, at, at hun havde jo taget en pille. Ja. Så kommer der lidt stik. Sådan som hun så uger, hun har et skidt. Og hun kunne ikke bevæge sine ben, hun kunne komme op med hovedet og de ting. Så vidste det bare, det skulle bare ske, og det skulle være nu. Og så da jeg kom om og så Christina, hun trækker vejret hurtigt, og så kunne jeg nok se, at det var et eller andet galt. Ja. Man tænker, hvad der, hvorfor hun har gjort, og om vi har gjort noget forkert. Hvad vil jeg ske med hende? Og... Fordi jeg er nødt til lige at trykke en lille bitte smule. De første blodprøver tyder på, at Christinas lever har taget skade af pillerne. Og kan man se, at den bliver dårligere og dårligere, så overflytter vi dem altså til Rigshospitalet. Man tænker da, altså... Hvis det ikke kan blive bedre, så ved vi, hvor konsekvensen kan blive. Hun skal have en levertransplantation, og så snakker vi om helt andet. Det er jo... Det uvisse, det er jo alle sjæv, jo. Og så især, når det er kun... Ja, det er Jens børn, og kun er 14 år, de ting, så... Det er mange ting, der lige sådan spiller ind. For os ser det ud til at være små ting, der gør, at de gør de der voldsomme handlinger. Men for pigerne, det, i den situation, hvor de gør det, der er der åbenbart ikke lige andre muligheder. Og vi er færdige med det hele. Jeg har tit tænkt på at tage nogle piller, men jeg har aldrig gjort det før, hvis jeg ikke turde. Men det er først nu, jeg sådan tager det alvorligt. Mine forældre, de blev skilt. Og det blev meget ked af derovre. Og der gik jeg helt ned. Og så flyttede min bror hjem til min moster og onkel. Og så blev jeg endnu mere ned. Jeg var ikke i skole i lang tid og sådan noget. Jeg blev næsten hjemme hver dag. Og jeg var helt nede. Jeg var ikke sjov mere. Det var ingen, der gad snakke til mig. Og jeg tænkte, var jeg virkelig så en dårlig veninde, at man ikke engang kan få venner mere og sådan noget. Og så tænkte jeg, at der ikke rigtig nogen anden mulighed end at tage piller. Jamen altså, det er jo... Altså, det er jo sådan lidt... Man bliver sådan lidt trist af det, ikke? Fordi det er... Det er jo på en eller anden måde, fordi hun lige har været i den der situation, hvor hun bare ikke lige har haft nogen, hun kunne henvende sig til. Altså hun har jo ikke haft nogen andre at snakke med om det, inden hun har nået dertil, hvor hun har taget de der Panodil. Og det er jo faktisk det, vi tit oplever, at der mangler nogen, som de kan gå til.